udfordring, det er, at der er en kæmpe stor afstand mellem de finansielle forbrugere på den ene side og den finansielle virksomheds kommunikation på den anden side. Omkring 20% af forbrugerne, der tager optaget realkreditlån, de ved faktisk ikke, at de skal betale en rente. Og rente, det er altså et begreb, der tager med at gøre. Men 20% ved faktisk ikke, at de skal betale en rente. Heroverfor, der står jeg så med et lånedokument fra et realkreditinstitut, der er kopieret på begge sider her. Det er fyldt med finansiel information, finansiel kommunikation til virksomhedens egen fondsafdeling, til virksomhedens egen kreditafdeling. Det er ikke kommunikation til forbrugeren. Man lægger afstand til forbrugeren med sådan et dokument, mener jeg. Det skriger op i hovedet på forbrugeren, det her dokument. Det er simpelthen for svært. Det er for komplekst, til du kan forstå det. Lad være med at læse det. Det er det, der står i det her dokument, hvis jeg kigger på det. Det er meget komplekst. Jeg mener, at det, man skal gøre nu, når man udvikler finansielle produkter, så skal man rent faktisk lade være med bare at lægge mere og mere ovenpå, men skære ind til benet, hvad er forbrugerens reelle behov her. Fordi innovationen, det er også forenklingen. Der er mange virksomheder, hvis vi kigger på Apple og andre, der har forenklet produkterne til gavn for forbrugeren, i stedet for at bare fylde flere og flere valgmuligheder på, som forbrugeren rent faktisk ikke har i stand til at tage stilling til.